først tusind tak, fordi du tog dig tid til at tale med mig. Og et af de første spørgsmål handler jo om, om du kender nogen, der har mistet forældre, da de var barn eller da de var ung. Ja, og det gør jeg. Fordi da jeg gik i gymnasiet, der havde jeg en veninde, og hende har jeg stadigvæk, men en veninde, som hed Anne. Og da vi gik i 2. G, der kom hun hjem en eftermiddag og opdagede, at hendes far var faldet om. Ja. Og han dør faktisk i ambulancen på vej til hospitalet. Og vi kunne jo godt stå som kammerater rundt om og se, at hun havde det rigtig skidt. Hmm. Og hendes mor var fantastisk, og lærerne var fantastiske, men der manglede bare et eller andet ekstra i forhold til hende. Hmm. Og det var ikke noget, at vi kunne opfylde som kammerater. Vi kunne jo godt forsøge at tage hensyn. Jeg tror i virkeligheden også, at vi kom til måske at tage nogle lidt misforståede hensyn, hvilket gjorde, at i en periode, så tænkte vi, så må vi hellere lade være med at tale om Annes far. Mm. Og der var hun heldigvis rigtig stærk og kom til os og sagde, I skal ikke lade være med at tale om ham. Det er faktisk rigtig vigtigt, at I taler om ham. Det vil jeg gerne have. Mm. Men senere hen, så ved jeg også, at så blev hun faktisk selv engageret i Børn, Unge og Sorg, da de første grupper kom til Odense. Ja. Fordi, og hun sagde meget tydeligt, altså, tænk, hvis jeg havde haft noget lignende. Mm. Hvis jeg havde haft mulighed for at tale med ligesindede, hun sagde. Vi modtog jo faktisk sidste år Kronprinsparets sociale pris, som du måske ved. Og det var jo faktisk i forhold til det frivillige arbejde i Børn, Unge og Sorg gennem rigtig mange år. Hvor vi nok er en af de første organisationer, der netop har brugt frivillige, som har personlige erfaringer. Og den, man kan sige, forskel, det gør i forhold til det håb, det giver, at det faktisk er muligt at få et godt liv igen, selvom det værste ting er sket. Det er jo noget af det, som de frivillige jo kan bidrage med. Og hvad tænker du i forhold til dit ministerium, i forhold til, nu taler om i første omgang, det frivillige område, hvad kan I bidrage til der på sorgområdet og frivillighed? Altså lige nu har vi jo nedsat en taskforce, med et lidt fint ord, ja, som jo er sådan en samling af frivillige kræfter, som vi får input til en større civilsamfundsstrategi, som jeg kommer med her i efteråret. Ja. Jeg tror, der er, det får jeg i hvert fald at vide, der er nogle barriere. Ja. Det er nogle barriere, som vi skal ind have løst, fordi hvis der er barriere, så lader folk være med at være frivillige. Mm. Og det er jo rigtig, rigtig skidt, fordi Børn, Unge og Sorg gør jo en kæmpe, kæmpe stor forskel for børn, der står i deres livskrise. Mm. Og det har altså en betydning, om det er, at man med få greb og med en frivillig indsats, der kan man simpelthen være med til at ændre et barns livsbane. Ja. Altså, og det er også det, jeg kan se, vores frivillige gør. Men der, hvor de jo især gør en forskel, det er jo typisk i forhold til de cirka 7 ud af 10, som mister, som har det, der hedder en naturlig sorgproces. Så er der jo en gruppe tilbage, som er de mest udsatte, som svarer til cirka 3 ud af 10 børn, som udvikler det, der hedder en kompliceret sorg. Og der fik vi for nogle år siden lavet en cost-benefit-analyse. Jeg tror faktisk, det er den mest valide, der er lavet i Danmark indtil videre, hvor der var en kontrolgruppe med. Så der kiggede man på 1.000 børn og unge, der havde mistet forældre og gået i børn og unge og sorg, og så sammenlignede man med 1.000 børn og unge, som også har mistet forældre, men som ikke har gået i børn og unge og sorg, og kører noget register. Og der kan man se, at der er en samfundsmæssig besparelse på ca. 250.000 per barn, som vi hjælper. Og der er det jo staten, der har den største gevinst på ca. 70%, og kommunerne på små 30%. Og egentlig bliver jeg egentlig lidt i tvivl om, hvem har egentlig ansvaret for at sikre, at der er psykologisk behandling til den gruppe af børn og unge, som udvikler kompliceret sorg. Hvem har ansvaret der, tænker du? Jamen, det synes jeg, vi alle sammen har et ansvar for at løfte. Ja. Altså, det er jo klart, at kommunerne er jo dem, der er tættest på den unge, så det er jo vigtigt at have et blik for den unge, som er i en kompliceret sorgproces. Ja. Og så er det jo også, altså går det ind og bliver behandlingskrævende, altså kommer vi ind og får den unge kontakt med eksempelvis det psykiatriske system, simpelthen fordi, at det er ekstremt kompliceret, så er det jo regionen, som at der skal være et samspil omkring. Mm. Og det er jeg helt sikker på, at det ved vi jo, at det er noget, hvor de overgange, de kan altså godt blive bedre. Mm. Det kan de helt sikkert.
jeg oplever egentlig også, at det er en proces, som er på vej, men jeg tror på, at det godt kan blive bedre. Mm. Så er det jo også et spørgsmål om, at vi også selv har ansvaret som medborgere. Hvis vi ser en pige eller en dreng, som har det dårligt i skoleklassen, eller en af ens børns kammerater, jamen, jeg tror, at det værste, man kan gøre, er i virkeligheden ikke at blande sig. Mm. Altså ikke at gå ind og løfte og forsøge at tage et ansvar. Ja. Men den gruppe, for det er jeg fuldstændig enig i, og der kan man også lave meget forebyggelse, så man ikke kun lægger det hos, man kan sige, hos det offentlige, altså også som ven, som nabo osv. Men jeg kunne stadigvæk godt tænke mig at høre, de 3 ud af 10, som jo faktisk bliver syge af sorg, altså børn og unge, lad os nu bare sige i første omgang op til 18 år, hvem er det, der egentlig skal sikre, at de får den nødvendige og tilstrækkelige støtte. Og når jeg spørger, så er det jo fordi, at vi blandt andet med midler fra Socialministeriet, der har vi jo udviklet en evidensbaseret metode, som vi nu prøver også at teste af i 3 kommuner. Så vores strategi er jo lidt at få vores behandlingstilbud ud i kommunerne, for at de så laver det her tilbud. Men samtidig er min udfordring nogle gange, når jeg snakker med politikere, at den største samfundsmæssige besparelse ligger i forhold til staten. Mm. Kan du se dilemmaet? Det kan jeg fuldstændig sige. Ja. Så har du et bud på, altså er der, man kan sige, er det kommune, er det stat, eller hvem er det, som bør sikre, at der er behandlingsmuligheder i forhold til de børn og unge, som jo bliver syge og sorg? Og også fordi, at der ikke er den, i dag er der ikke den man kan sige, specialviden, der skal til. Heller ikke i regionerne. Ja, det er jo i hvert fald vigtigt, at den specialviden så er der. Ja. Jeg kunne forestille mig, at det også er, at det heller ikke helt entydigt, hvad en kompliceret sorg så betyder. Altså det kan jo være, jeg tænker, det kan være mange forskellige ting, der kan være på spil. Der kan være psykiatrisk, der kan vel også være noget spise. Forstyrrelse. Ja. Der kan vel egentlig være mange ting. Mm. Jeg tror, at det vigtigste, det er, at der er nogen, der griber de unge og børnene. Ja. Og at man bliver guidet til det rigtige sted, afhængigt af, hvad det er, man fejler. Men problemet er jo, at det rigtige sted ikke rigtig er der. Fordi når man taler omkring kompliceret sorg, så er det jo, man kan sige, typisk, fordi man så ikke kan komme videre i sit liv. Det kan være, at den forælder, man har derhjemme, er så ked af det, at man også tager sig af dem, at man ikke kan koncentrere sig i skolen, at man ikke kan sove om natten, fordi man er bange for også at miste den anden forælder. Nogle ryger ud i kriminalitet med videre. Og det, der er udfordringen i dag, det er, at der ikke er målrettet tilbud til den her gruppe, som har det her, man kan sige, de her særlige behov. Og lige nu står vi og har metoderne, det er i hvert fald dem, vi er ved at teste af i 3 kommuner, og vil jo gerne brede ud til resten af landet. Men udfordringen ligger jo så også i, hvordan gør man det? Og derfor, jeg kunne sagtens se for mig i fremtiden, at der også er et tilbud, som vedrører den komplicerede sorg. Hvordan er man ledest, det så skal strikkes sammen? Det er jo svært lige sådan, lige på sådan en regnfuld eftermiddag at sige. Ja. Men bare i hvert fald en anerkendelse af, at Børn, Unge og Sorg i hvert fald er en organisation, som har trådt nye veje. Ja. Og jeg oplever også, at grundlæggende har der jo været en rigtig, rigtig stor politisk opbakning til det, organisationen gør. Simpelthen fordi, fordi man kan se nødvendigheden af det arbejde. Ja, det er rigtigt. Ja. Fordi noget af det, jeg går og drømmer om, det er jo, at man fra politisk hold lavede en behandlingsgaranti for børn og unge med kompliceret sorg. Nu begynder vi at have metoderne, som vi kan se virker. Det er i hvert fald det, vores forskning viser. Så vi ved faktisk, hvad der skal til for at hjælpe den her gruppe udsatte unge, børn og unge, og vi ved også noget omkring de samfundsmæssige besparelser. Tror du overhovedet, det har nogen gang på jorden at arbejde på som organisation, at der er en behandlingsgaranti for børn og unge med kompliceret sorg? Ja, det er jo svært at sige, fordi på stående fod vil jeg ikke lige vide, hvordan at det skulle stykkes sammen, men altså, jeg har det jo også sådan lidt, at jeg synes også, det er vigtigt, at socialpolitikken også udvikler sig, og en del af socialpolitikken udvikler sig, er jo også, at vi får de gode idéer, og vi får de gode indspark. Ja, ja. Så jeg synes da bestemt, at det er indspark, som er værd at tage med. Okay. Så det kan jeg godt prøve at arbejde videre på. Ja, det synes jeg vil være. Det vil du ikke høre noget for. Nej, men det er godt. Det gør jeg så. Jamen tak for snakken.
Jamen selv sagt, det er jo en fornøjelse, og det er et stort stykke arbejde, I gør. Mm.